Positiv psykologi handler om de fænomener, der gør livet værd at leve. Positiv psykologi baseres på videnskabelige metoder, og videnskab forudsætter, at fikse idéer testes, vurderes og analyseres. Det er ikke en fortsættelse til The Secret, og skal ikke blandes sammen med selvhjælpsmetoder, der ikke er testet, eller letkøbte motivationsforedrag eller ønsketænkning. Det meste af psykologien har været interesseret i at besvare spørgsmålet: hvad er der galt med dig? Den har søgt at gøre mennesker mindre fortvivlet og behandle lidelser og mentale forstyrrelser. Målet med positiv psykologi er at gøre normale liv mere meningsfyldte. Positiv psykologi spørger: hvad er dine styrker? I stedet for at hjælpe en person fra -8 tilbage til 0, er målet at hjælpe individer og grupper over på den anden side af skalaen. Positiv psykologi søger at komplementere, ikke erstatte den traditionelle psykologi. Den søger ikke at benægte relevansen af at undersøge det, der går galt, men den antager, at styrker kan være lige så vigtige som svagheder, og det er lige så vigtigt at udvikle det bedste i vores liv, som at fikse det værste. Positiv psykologi er optaget af at forbedre trivsel. Er trivsel det samme som lykke? Ikke nødvendigvis. Martin Seligman, en af medstifterne af positiv psykologi, beskriver trivsel med 5 temaer: positive følelser, engagement, relationer, mening og at lykkes. Et særligt tema inden for positiv psykologi er begrebet flow, der blev defineret af Mike Csikszentmihalyi, der også var med til at sætte positiv psykologi på dagsordenen. Flow er at være optaget fuldt ud i ens arbejde. Det beskrives som intens koncentration, at være helt opslugt. Det er følelsen af at være optimalt udfordret, altså at man hverken keder sig eller føler sig overvældet. En fornemmelse af, at tid og sted forsvinder. Flow er en indre motiverende oplevelse, som kan medvirke til positivt at nå et mål og udvikle kompetencer, og hænger sammen med kreativitet. Mindfulness handler om at være bevidst nærværende på det, der foregår lige nu. Om at være særlig opmærksom på ens tanker, følelser, fornemmelser og omgivelser. At træne mindfulness handler om at være til stede i nuet. Udbyttet kan være mindre stress, angst, depression, mere tilstedeværelse og mindre smerte. Tillært optimisme er ideen om, at man kan dyrke sine muligheder for at have det godt. Det er vigtigt at understrege, at forskningen viser, at det at sikre trivsel kræver en ihærdig indsats. Og der findes meget få, hvis overhovedet nogen genvej til trivsel og vedholden velvære. Hvis nogen påstår andet, er det nok fordi de forsøger at sælge dig en urealistisk lynkur. Det står i kontrast til at være tillært hjælpeløs, som betyder, at man ikke oplever at have kontrol over hændelser i sit liv, og at eksterne forhold dikterer ens evne til at udføre opgaver og nå mål. Forskningen antyder, at ens trivsel bestemt ikke blot er resultatet i held i det, man kan kalde genernes roulette. Der er mange ting, man aktivt kan gøre for at leve et mere meningsfuldt og trivselsfyldt liv. Den amerikanske professor Howard Gardner har gennemført omfattende forskning, der identificerer individer og institutioner, der repræsenterer stærke virksomheder og teams. Virksomheder, der leverer fremragende kvalitet, er sociale ansvarlige og tilbyder meningsfyldt arbejde og høj trivsel for dem, der arbejder der. Gardners forskningsprojekt identificerede også de bedste teknikker til at sikre flere, stærke og indtjenende arbejdspladser. Forskningen er klar. Vores samfund og virksomheder vil få det bedre af at søge udvikling af trivsel. At dyrke mål og projekter, der skaber flow og sikrer muligheder, der medfører meningsfyldte arbejdspladser med stærkere medarbejdere og bedre konkurrenceevne. Er positiv psykologi det eneste svar på samfundets problemer? Nej, lad os ikke være naive. Men vi må spørge os selv, hvad resultaterne kunne blive, hvis metoder for positiv psykologi anvendes i uddannelse, arbejdsliv og offentlig forvaltning. Hvis vi opfordrer individer og grupper til at udvikle deres styrker, hvis vi nuancerer vores fokus på trivsel, hvis vi kan tilføre mere energi til de områder, der gør livet værd at leve, hvad kunne så blive muligt?